Og så oppe i toppen af menuen, der har vi så sigtekornet, og der har vi fået en ny funktion tilføjet til det. Førhen der var det zoom til position, nu er det zoom og fasthold position. Det betyder i praksis, at centrum af kortet her, det vil være der, hvor man har sin tablet, og så starter man simpelthen her, og i det man så kører med sin græsslåmaskine hernedad, så vil Weinmann.dk-kortet panorere efterhånden, som man flytter sig. Det er selvfølgelig under forudsætning af, at man har en tablet med GPS-enhed og noget 3G eller 4G data-mulighed. Hvis jeg prøver at aktivere sigtekornet nu, så spørger den, om jeg vil dele min aktuelle placering, og det vil jeg gerne. Og den viser så faktisk meget godt, at vi er et sted her nede under taget i denne bygning på Hotel Nyborg Strand. Og hvis jeg forsøger at panorere kortet væk, jamen så vil den hele tiden flytte kortet tilbage, fordi vi er altså her. Nu slår jeg lige funktionen fra igen. Inden under lag. Nu går vi så over i ajourføringsmulighederne på Weinmann.dk. Det er så igen, det viser sig, at mine pølsefinger ikke er gode til det her. Sådan der. Så kan jeg gå ind i inventar enkeltvis og aktivere uspecificeret areal. Altså man kan aktivere hvad som helst man nu har lyst til herinde i menuen. Nu vælger jeg et areal. Og så gør jeg det, at jeg holder fingeren på kortet i et stykke tid. Sådan der. Så får jeg mulighed simpelthen for højrekliksmenuen, som I kender den fra Weinmann.dk i øvrigt. Link til Street View, link til vejen i billeder, administrativ stedfæstelse, inklusiv UTM32-koordinaterne. Og vigtigst, jeg får mulighed for at oprette udstyr. Vælger opret udstyr, og det jeg så gemmer nu via min Weinmann.dk på tablet, det vil blive gemt i Weinmann.dk og være synligt for alle andre Weinmann.dk-brugere med det samme. Så under type, skriver areal, og så går jeg op her i tegnemenuen og vælger den her, som er tegn ny. Tegneværktøjet skulle så gerne være aktivt, og jeg kan sætte punkterne og slutte af med dobbeltklik. Sådan der. Hernede i bunden kan jeg så klikke gem. Det skal lige siges, at Weinmann.dk, jeg er vejbestyrer 0 fra Vejdirektoratet, at den rent faktisk har stedfæstet det ud på motorvejen. Sådan er det. Gemmer arealet, og fordi arealet nu er aktivt herover i menuen, så vil arealet blive vist med det samme. Der har jeg så en ny mulighed, hvis jeg går ind og ajourfører arealet. Det er bare at holde fingeren på igen, så får man højrekliksmenuen. Så er der hernede i bunden et menupunkt, der hedder Vis, ret, vedhæft filer. Og der vil jeg så vælge en fil, som simpelthen hedder tag foto eller opret video. Og sådan der. Brug foto. Vedhæft filen. Luk vindue og gem. Jeg har nu lavet en ajourføring i Weinmann.dk, mens jeg har været et sted, hvor der kun er 3G eller 4G dækning. Og det var egentlig umiddelbart, hvad jeg havde at vise om Weinmann.dk på tablet PC. Nogle af de muligheder, det kan bruges til. Spørgsmål til den del af det? Ja, Torben? Hvad gør man i de områder, man ikke har en forbindelse? I de områder, hvor man ikke har forbindelse, der gør man ikke noget, for der kan Weinmann.dk ikke fungere. Weinmann.dk er en online applikation, og på nuværende tidspunkt har jeg ikke kendskab til tanker om... Jo, jeg har kendskab til, at man har tanker om at lave det til en app, så den kan køre offline, men den mulighed eksisterer ikke for nærværende, desværre. Der er også sige, at der er krav om, at du skulle være inde for de sidste 10 minutter. Altså spørgsmålet går på, om de data, der leveres inden for de sidste 10 minutter, de kommer jo ikke via Weinmann.dk. De kommer
via at der i bilen er noget system, som en systemleverandør af GPS leverer. Og de kan i aller værste fald køre over GPRS, altså helt primitivt lavpraktisk. Men altså langs med statsvejnettet, der har vi aldrig oplevet, at man kører i 10 minutter uden at have datadækning. Jamen, så har vi lige forstået lidt, dengang du var inde på den der resteplads. Ja. Der sagde du, at nu får man så stå græs, han havde sagt med iPad'en, det gik ikke for, men at du kunne have iPad'en med for at dokumentere det ude på græs. Nej. iPad'en i forhold til græsslåningen, den var simpelthen møntet på, at manden eller damen, der sidder i græsslåmaskinen, kan se, at det er det her græs, der skal slås. Det havde intet at gøre med dokumentationsværdien. Det er for at komme væk fra de printede A4-ark i forhold til, hvad der skal plejes og hvad der ikke skal plejes. Og dokumentationen den kommer fortsat ud af, at der er fastmonteret GPS-udstyr i maskinen. Undskyld, at... Ja, for at de orienterer sig. Ja. Vi går tilbage til PC'en. Jeg har lige skrevet. Ja. Vi har jo registreret alle vores brændestensbrønde. Ja. Og har dem i GIS i øjeblikket, har først fået lagt nogle af dem ind i arealudstyr. Hvis vi opretter som entreprenører til, at de vil køre efter en kør til soldater til dem, så kører de lige på dem. Hvis de så kommer til en rensningsform, som ikke er oprettet, kan de så selv oprette dem, eller skal vi så gøre det? Altså hvis spørgsmålet går på, om entreprenørerne kan oprette en rendestensbrønd eller tilsvarende i Vejman.dk. Altså, jævnfør hvad jeg lige gjorde her i Vejman.dk på iPad, altså hvis de har ajourføringsrettigheder i Vejman.dk, og I tør give dem det, jamen så vil de kunne gøre det jævnfør det, jeg lige demonstrerede, mens de er derude, og de kan også skrive bemærkningsfeltet, hvis det er det, de har lyst til. Jo. Men det er jo da egentlig i forhold til login, hvem der har oprettet hvad. Det er korrekt. Der er fuldstændig brugerstyring på tingene i Vejman.dk, så man kan se, hvem der har oprettet. Jo. Så hvis jeg lige slukker for alle lag her, og så aktiverer areal, så skulle vi gerne have et areal her i nærheden. Så hvis man klikker på her, der vil man så kunne se, at min bruger oprettede det her areal kl. 14.39, og der er en vedhæftet fil, som gerne skulle vise noget, vi så før. Simpelthen. Op under værktøjer, der har vi fået nogle tilføjelser. Det hedder område værktøj, og det er simpelthen en geografisk søgemulighed til Vejman.dk, hvor den lige nu bruger det aktuelle kortudsnit, det vil sige herfra, altså de 4 hjørner. Alt hvad der er inden for de 4 hjørner, det bliver talt sammen herinde i kassen. Og hvis jeg vil vide, hvad der er inden for det her område, sådan der, så vil jeg lige nu få at vide, at der er ingenting. Hvorimod hvis jeg så lige udvider og tegner med herover, sådan der, så finder den et areal. Og det vil sige, at i stedet for avanceret søgning og alle de besværligheder, der følger med der, jamen så er søgningen nu blevet geografisk, og man kan tegne det areal, hvor man vil søge indenfor. Så kan man jo også være ude for, at ting de starter inden for det areal, man har tegnet, men går udenfor. Og lige nu, der er opsætningen, at alt hvad der er inden for den gule polygon, det bliver talt med. Jeg kan også vælge at sige, at det skal være helt indeholdt, for at det bliver talt med. Så er der ikke noget inden for den her polygon. Sådan der. Man kan ikke sætte den til at søge på distrikter. Altså, spørgsmålet er, at man kan sætte den til at søge på distrikter. Så skal du tegne polygonen selv, hen over distriktet i hvert fald. Men nej, altså, vi har ikke prædefineret områder til det her værktøj endnu. Men det kan sagtens være, at det kommer på sigt, fordi det her det er sådan kun et års tid gammelt, at man nu har den her mulighed, og i forbindelse med, at det bliver udbredt, og folk bruger det, så vil der naturligt blive mange flere ønsker. Og derudover så skal jeg ikke bruge det her areal til noget mere, så derfor jeg kan vælge at slette alt, hvad der er inden for polygonen ved knappen her, i stedet for at jeg skal ind og slette hver enkelt element i Vejman.dk. Og husk altid at rydde skitse, fordi de her små polygoner, hvis man så panorerer videre
var man DK, og som ikke kan huske, man havde tegnet derovre, så kan det altså give nogle mærkelige summeringer herinde i områdeværktøjet. Det var lidt om det. Spørgsmål? Når I har de der, jeg så lige til starten, havde med kantstenene langsgående elementer. Ja. Det er ikke rigtigt, Jo. det var som areal og udstyr. Ja. Hvordan korresponderer det så med de oplysninger, der er inde i tværsnit? I forhold til Vejdirektoratet er der ingen sammenhæng mellem tværprofil, kantsten og de kantsten, vi har i arealer og udstyr på nuværende tidspunkt. Og det bliver der heller ikke. Det bliver der ikke? Nej. Det vil sige, at hvis man virkelig skal have gang i de der arealer og udstyr, det er jo et genialt værktøj, så skal man registrere alle de eksempelvis alle kantsten en gang til. Desværre ja på nuværende tidspunkt. Men den registrering, man kan foretage herinde i forhold til det GIS-værktøj og på basis af ortofoto, det er jo så rent faktisk en kantsten, der bliver tegnet præcis, hvor den så også findes i virkeligheden. Jeg kan sagtens se fordelen. Ja. Jeg sidder bare og tænker på alle de der oplysninger og data, vi har i forvejen inde i tværsnitsprofilerne. Ja. Altså lige så vel som man nu kan vise tværsnittet på korthop under tværprofil. Altså der kan muligvis gøres noget i forhold til at overføre det her til areal.